Jeg skal søndag op. Det der skal du køre. Men lad os på fredag. Det er i morgen, I snakker om. Jamen, ved du hvad, det er godt. Det så bliver det lige pludselig søndag, det ved jeg godt, men det har vel ikke noget med i morgen at gøre. Nej, det er lige så meget, som det her er med i dag, jo. Og kæft, Hvad er det væk med i morgen? Væk? Du giver med i morgen. Om jeg vil give mad i morgen? Aften? Men er du selv til at spise mad i morgen? er væk. Skål, Anna. Skål, Michael. Det er undskyld, fordi du har fået... Det er du nødt til at sige heller ikke, at jeg har mad i morgen. Skal han handle? Hvad er god? Nej, det bliver noget juks. Du er få Du har sludder, mad ikke? til vækst i morgen. Ja, ja. Han kommer jo ikke lige. Ja, du skal få sludder til